Comme ça, Ulrik. Gott, Ulrik. Fin bara, Ulrik. Ja, Ulrik. Kom så. Sådan. Kom så, Ulrik. Kom så. Du kan godt, Ulrik. Hvad er det, Ulrik? Ja, Ulrik. Ja, da. Sådan, Christian. Ulrik, jeg er ikke de stående, Christian. Kom så, Ulrik. Kom så. Christian, ender ud og bruger din førhånd. Kom, kom, kom. Ulrik. Jab, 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 og ind til ham ud igen. Sådan, Ulrik. Rigtig godt. Kom så, Ulrik. Kom nu, Ulrik. Kom nu. Ind og ud, Christian. Hurtighed. Træk vejret, Ulrik. Træk vejret. Træk vejret. Jab, jab, jab. Kom så, Ulrik. Kom så, Ulrik. Ja, Ulrik, sådan der. Ulrik. Ja, Ulrik. Ja. Er det? Christian, ikke blive stående. Kom så, Ulrik. Sådan der. Ja, fine bevægelser, Ulrik. Fine bevægelser. Godt, Christian. Kom den sidste. Kom så, Ulrik. Kom nu. Ja. Kom så, Ulrik. Kom så, Ulrik. Kom så, Ulrik. Kom så. Førhånd. Førhånd. Ja, det er fint, det er fint. Rundt, Ulrik. Ja, Ulrik. Sådan. Kom så, Ulrik. Sådan, Ulrik. Ja, Ulrik, sådan der. Christian, før. Ja, og ind igen, Ulrik, ind igen. Christian, ikke giver ham på. Sådan, Ulrik. Før, kom nu, jab. Kom der igen. Godt, Christian. Ned mellem førhånd. Nu. Førhånd, førhånd. Bevægelse, bevægelse. Sådan, Christian. Godt, slag, man. Kom så, Ulrik. Kom nu. Kom, Christian. Førhånd, ja. Sådan, Ulrik. Sådan, ind igen, ind igen. Hold ham væk med din førhånd. Kom så, Ulrik. Kom nu.
Sådan, Ulrik. Kom nu. Sådan. Sådan. Godt, Christian. Ja, ja. Godt, Christian. Kom nu, Ulrik. Sådan, ja. Sådan, ja. Kom så, Ulrik. Ja, Ulrik. Bliv ved, Ulrik. Bliv ved. Sådan. Fine parader, Ulrik. Fine parader. Kom så, Ulrik! Der, ja! Kom så, Ulrik! Parade, Ulrik, parade! Sådan! Kom så, Ulrik! Kom så, Ulrik! Kom nu, Ulrik! Kom nu, Ulrik, kom nu! Kom nu, Ulrik! Hold tempo! Hold tempo! Kom nu, Ulrik! Kom nu, Ulrik! Sådan der! Kom så, Ulrik! Kom, Ulrik! Sådan, Ulrik! Kom så, Ulrik! Kom så! Kom så, Ulrik! Slå, kom, kom, det sidste! Ja, Ulrik! Kom nu, Ulrik! Ind igen, ind igen! Kom nu! Kom nu, Ulrik! Træk vejret, Ulrik. Træk vejret. Ubo, Christian. Ikke satse. Ikke satse, Christian. Kom så, Ulrik. Parade, parade, parade. Der, Ulrik. Kom så. Kom nu, Ulrik. Kom nu, Ulrik, for fanden. Parade, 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 parade. 10 sekunder, Christian. 10 sekunder, Christian.